Hvad laver I? Vi er på tur. Vi er på tur i vildmarken. Vi er vildt. Hvad er I? Vi er lidt vildt. Hvordan det? Jamen, vi sidder foran... Altså, det starter jo med, at vi får en god øl op på, og et dejligt måltid. Og snakker om, at vi skal få off-pist. Og der synes vi så, at vi finder en, der er ret god. En hvad? En ret god off-pist, faktisk. Okay. Ja. Der er faktisk kun nok omkring 3 personer, der har kørt. Ja. Og så... Og der skal lige, det er ikke overdrevet. Altså det er sådan, det er forløbet. Der måske så. Der var i hvert fald kun et spor. Okay. Og hvad skal jeg så? Jamen altså mig og Emil, vi vil da ret meget rundt. Ja, det gør vi. Må man nok indrømme. Okay, super. Her er vi igen. Det her det er et par timer siden vores sidste film, vi har tilbagelagt. Tilbagelagt 3 kilometer den her vej, og vi har masser hernede af den her vej nu. Vi er stadig ved OK mod, og vi har lige nu fået et livstegn. En skilt her, hvor jeg ved 2,7 kilometer til Krapfenbauer. Og samtidig har vi fået smidt en, sådan rigtig, at vi i hvert fald fået et slag i hovedet i, at det, jeg ved ikke, om I kan se stadig, at det er en motocross-rute, så det er os, der har dummet os 100%. Og det er altså ingen andre skyld end vores egen, har vi lige fået at vide, derhenne på tysk. Så 3 km til Krapfenbauer, og vi... Men jeg vil sige, at mod bliver også højt af vores vejsang. 3, 4. On the road again. I can't wait to get back on the road again. Jeg ved ikke. Hej. Hvad sker der? Vi har fundet et udkig, så. Det er rimelig lækkert, så vi holder lige en pause. Jonsen, kan du fortælle om, hvad det betyder for os? Det betyder, at vi har et sted at sidde og holde vores første pause i nu, hvad? 4-5 timer, tænker jeg. Ja, og samme antal tilbage, hvad hedder det ord? Tilbagelagte? Tilbagelagt, ja. Tilbagelagte kilometer, ikke? Ja, 5 timer. Det går ikke så godt for mig lige nu. Skiltet vi så derhen med 2,7, det smadrer slet. Ja, Vi har minimum gået 5 siden, og der er så lang vej ned den vej der. Ja. Det er der godt. Ja, prøv at se den af vejen der. Der er langt der. Der har vi gået. Det er lidt svært at forestille sig, hvad vi skal gøre. Det sidder vi her med det sidste stykke nydelsesmiddel, vi har tilbage overhovedet. Ja. Som er en rød LA. Billig skulle det være. Men nu er jeg faktisk glad for, at det faktisk bare er en rød LA, fordi at det minder mig så meget om hverdagslivet og tingene derhjemme med familie og venner. Jeg kan sige, at jeg tænker lidt på min mor, når jeg sidder her og ryger lidt. Altså, sige undskyld der selvfølgelig. For hvad? Mose, det kan det. OC har også, du ved, ja, nu har jeg jo selvfølgelig lovet dig også, at jeg skulle sørge for, at Danny han ikke røg, men den er ustyrlig, den knægt. Og men, jeg tænkte, men i den her stund? Hvis vi ser i denne stund, jeg tænkte, undskyld OC, men... Ellers skal jeg bringe hilse til Olsen. Ja. Hej Åse. Som Dannys værve, så er jeg selvfølgelig ked af at være havnet i den her situation. Det er ikke ham, der skylder min. Det ved jeg godt. Det er ikke mig, der har givet ham den her røde lag, som han så. Det er mig, der har givet ham. Jeg skal være ærlig her i sidste tid. Det er mig, der har givet ham den røde lag, som han sidder og ryger nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, og jeg håber også, at vi kan blive enige om, når du engang finder det her, at det bedste at gøre her på det sidste, det var vel at give ham lidt nydelse. Ja. Altså, venstre. Ikke? Så det håber vi kan blive enige om, og undskyld også. Undskyld. Tror jeg, vi skal ikke... Vi ved ikke, hvor vi er. Er vi ikke sydpå? Vi er et sted i Østrig Ødemarken. Vi er i hvert fald 56 nordlige. Hvis, vi filmer lige lidt landskab, hvis det siger der noget. Altså, det er et ret kendt område, det her. Lige de træer her. Det Emil har fået færden af noget. Han kan ikke rigtig fortælle, hvad det er. Han har en meget, meget god lugtesans. Han er ikke ryger, skal I huske. Jeg ved ikke, altså... Jeg ved ikke, hvad han laver. Emil, hvad tror du har fået færden af? Jeg havde ikke lugtet lidt af noget mad her. Af mad? Ja. Mad kunne være godt nu. Yep, det kunne. Hvad siger du, Danny? Jo, men altså, jeg synes også, det var rart.
Jeg lige... Hvad har vi her? Nej. Nej, Det er en bolle. vi har da fundet mad. Det er en bolle. Er det en bolle? Vi har fundet en bolle. Det kunne... Det kunne da til forveksling ligne. Marias Det kan ikke være Maria Mogensens madpakke, det der. Marias Er det det? Det er Marias madpakke. Det er da rigtigt. Vi har fundet Marias madpakke. Jamen så, Det er ikke en festlig madpakke. men det er en madpakke. Det er lige hang fast i... Er det et tegn? Hvad kunne det betyde? Det betyder, at Maria hun har været her. Maria har været. Måske er det slet ikke så ude, eller hvad siger du, Jonsson? Jeg ved det ikke. Måske er det hende, der tisser der. Altså, om det så er Maria eller ej, og hvor lang tid har lagt der, det ved jeg ikke. Altså, det kan både være positivt med, at vi snart er ved civilisation, men det kan også betyde, at det her, det kan få sig i lavineskred, og der faktisk ligger mennesker her også. Ja. Men kan man se, der er rigtig lang vej herhen af. Altså, jeg er heller ikke lige super meget stemning for at skulle til at grave efter Maria. Hvad er det, der sker? Det går langt. Det går rigtig Nu er vi godt nok kommet langt. Det er grænsepælen Vi tror, det er en grænse. til Italien. Det er eventuelt Italien. Eller Polen. Emil, han har fået en melding fra frontløberen om, at der er fundet en lift. Der får en lift. Foran, der er fundet en lift, Danny. Ja. Så? Hej. Ja. Nu sidder vi i en lift. Det er faktisk dejligt. Ja. Godt udmattet. Godt, Det man bare kørt op. Altså, det er fuldstændig surrealistisk. Ja. Altså, vi er jo bare vant til at gå. Ja. Altså, bare skulle gå op ad alle bjerge og sådan noget. Det er ret vanvittigt, at man bare kan sådan noget med at bare... Altså, det er Ja. slet ikke hårdt at stå på ski, så. Altså nu har vi også... Hvor lang tid er det stadigvæk klokken? Mange timer. Den er så... den runder snart 10 her om aftenen. Vi har afsted siden i morges. Ja. Jeg er fascineret over, at vi kan være i live og have overlevet efter alt det, vi har igennem. Ja. Altså, det er helt vildt. Lidt skuffet. Der synes jeg, vi skal sige... Ren mandfuld position, altså jeg ved ikke... Jeg synes, vi skal sige hurtigt give en lyden tak til Emil Flugtesand og Marias madpakke. Som redder vores... Den redder nok på Den giver god energi på... Falder virkelig på et tørt sted, hvor vi finder madpakken god. Ja. Ja. Man er virkelig der, hvor man tænker bare, jeg kan ikke mere. Personligt er jeg dog ret skuffet over alle andre, som kalder sig vores venner. Altså alle andre end Maria. Ja. Ja, altså det er ikke meget, vi har hørt fra dem. Det er faktisk ingen opkald, vi har fået. Det er ingen sms'er. Nej. Jeg tænkte på, at det var noget, at vi lige skulle sige til dem. Sådan... Ja, altså jeg vil ikke sidde her og svine for det. Altså, jeg ved ikke, om jeg er bedre selv. Men efter det her, der fortjener vi en god behandling, synes jeg. Ja. Hvad siger du? Jeg kan bare sige, at jeg er enig. Altså, jeg synes ikke, den behøver at understrege mere end en pointe her. Men jeg er også bare lidt skuffet. Jeg har sådan lidt ambivalent. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal føle det. Det kan også være et... Meget speciel dag, meget speciel følelse. Mange tanker, der ligesom går gennem hovedet. Det her, det er ligesom bare... Ja. Klimaks på det hele. Vi sidder her, vi har det godt, altså. Så var der lige, der var en tysker, der fortalte mig, at det snart nytår. Det var jeg slet ikke lige klar over. Nej, det er bare, altså tankerne har været et helt andet sted, ikke? Det kunne så passende være et godt nytårsforsæt for de andre, måske lige at skulle stramme det er rigtigt. Det er rigtigt. For det er helt klart deres side, den halter.